Jeg spørger om, hvordan og hvorledes du tænker med miljøkrisen om nedsmeltningen af polerne, iskappen, der smelter med gevaldig hast, og problematikken for hele verden i det der, fordi det går alt for langsomt, at de tiltag, der bliver... Ja. Det er jo som om, der ikke er noget, fordi det gør jo ikke rigtig noget. Altså. Der sker lidt med COP og sådan noget, COP 20, eller hvad det hedder, COP 22, de der møder der. Hvad er det for nogle møder? Ja, du ved, COP 15 i København, miljø... Nå, ja. Hvor de snakker om, hvad de skal gøre, og hvad kommer der ud af det? Ikke ret meget. Nej, fordi nu vil de jo hellere bruge pengene på militære opbygninger, og sådan noget, fordi hvis nu russerne kommer... Ja, hvad skal vi bruge det til, hvis vi ikke har nogen jord mere? Ja, men... jo, altså, jeg vil jo mene, at det er jo en kulturel... udfordring og omvendning. Og jeg tror, at man her i det højciviliserede del af menneskeheden vil være klog til at orientere sig imod de mindre civiliserede, som jo på den måde er tættere på naturen og har har nemmere ved at forstå deres egen sammenhæng med naturen måske. På et ganske almindeligt følelsesmæssigt ret stort følelsesmæssigt niveau, i stedet for at man ved alt muligt om atomer og hvad ved jeg, altså ikke fordi jeg ikke mener, at det er godt at vide noget om atomer og så videre, men altså i almindelighed, jeg mener jo, at det civiliserede liv med underholdning i lange baner og politiske og militære og militaristiske diskussioner op og ned og stolper, det er sådan set hul i hovedet, at vi skal frem til en globaliseret forståelse af, at vi er en del af biosfæren, og at den skal jo helst være sådan, at vi ikke ødelægger den i forhold til os selv. Fordi jeg tror sådan set, at biosfæren skal nok overleve os, selvom at vi laver alle mulige ting, fordi biosfæren har jo været udsat for mange kosmiske input, altså hvor det her kan gå i vand, og det har medført nye levevæsener, der så har indrettet sig under de nye forhold, og det tror jeg sådan set også vil ske selv, hvis vi ødelægger det, der er godt for os i biosfæren, og for eksempel ved at fyre en hel masse atombomber af, eller sådan noget, eller leve på den måde, vi gør med højindustrialisering osv., så udvikler det sig nye livsformer. Ja, jeg synes, det er helt fantastisk, egentlig, som jeg lige hørte, at hvis... du ved, der er enormt mange insekter, der er udryddet i Danmark, ja. Og der er næsten ingen insekter på forruden, når jeg kører herned 100 km, ikke? Nej. Men hvis man tager et givet område, et landbrugsområde, og lader det være, ja. Så genopretter naturen sig selv. Ja. Det er helt fantastisk. Ja. Uden at man behøver at gøre noget. Ja. Man skal bare lade være med at sprøjte det, og lade være med at gøre noget som helst. Man skal blande sig udenom. Simpelthen. Ja. Eller tilpasse sig. Ja, det kan man altså, sige. Altså, se vores have, hvor frodig den er, ja. I den grad, vi kan kalde det en have, altså. Ikke, det vokser vildt, helt vildt, altså. Ja, uanset om, og så fjerner. Og det tiltrækker mange dyr. Altså, vi har et hav af fugle op og under taget, hvad ved jeg, altså, det er pipperløs hele tiden. Ja. Og vi har underboerne, muldvarpe og så videre, som min Hanne er sur på, fordi hun skal gå og fjerne deres jord, som de putter op til os og så videre. Ja. Nej, altså, få nogle andre kvaliteter end fjernsynsunderholdning, ikke? Jo. Det er, hvad jeg mener om hvad var det? Klima? Det var klimadebatten. Ja, klimadebatten. Ja, okay. Vil du spørge om noget? Ja, eller er det nok? Ja, jeg ved ikke, om det var noget kød på det. Nej.
ja, ja, nej, altså, debatten, jamen, hvad er men debatten? Var... Er der nogen debat i det hele så? Er ikke er alle sammen er enige om, at man skal gøre noget bedre ved det hele? Og nu, med hvad der så er bedre, og så videre, der er jo vældig produktion af biler, og man bruger jo en masse ting. Okay, man skal bruge noget andet til at drive det frem med os. Jamen, det har jeg lige læst i FDM-bladet, at det er altså motor. For en af danske motor og ejers blad, ikke? Ja. Der står en, der i denne her måned, nu har jeg desværre ikke med, så kunne jeg læse det, ikke? Men der står et opslag om, hvor skadelig man tror af el. Biler, det er den store ja. Gode for jorden, der er der overhovedet, ikke? Fordi der er enormt mange giftstoffer i sådan en batteri der, og de kommer hovedsageligt fra et eller andet Kenya eller sådan noget, hvor det bliver produceret hovedsageligt af børnearbejdere, ikke? Ja. Et af de stoffer, der er enormt meget bly i, der er enormt meget kobber i, der er enormt mange miljøskadelige stoffer i, ja. Som jo skal genbruges, eller man skal af med på et eller andet tidspunkt, fordi de der batterier holder jo ikke. Nej. Altså, så der er en stor problematik i den, og det nævnes aldrig. Det, ja. Vi får at vide, alle har indtryk af, det er redningen af jorden, at vi nu skal køre på el, i stedet for at forurene med... Ja. Med benzin eller sort energi, som det kaldes, ikke? Jo. Men virkeligheden er, at det forurener sindssygt meget. Ja. I den sammenhæng, der vil jeg jo så mene, at igen, for at knytte an til noget tidligere, at der er det en god, også her vil det være godt at afskaffe alt det overdrevne militær, som eksisterer på kloden. Altså, og derfor mener jeg jo, at det, altså, fordi det er jo også motor i lange baner, og hvad ved jeg, som altså sviner det hele til og ødelægger alt muligt, ud over hvad man så, dem man skyder og så videre. Altså, og det hænger jo så igen sammen med at få udviklet en selvforståelse, at vi som dyreart, som pattedyreart, skal have et skal forholde os til det vores medskabninger på en fornuftig måde for os selv. Men kriseindustrien, om jeg så må sige, de siger jo også, at hvis man afskaffer militæret i hele verden, så vil der være enormt mange flere arbejdsløse, fordi de beskæftiger sindssygt mange i millioner af mennesker. Ja. Både soldater og det er da også rigtigt. Men altså, så er der jo også dem, der siger, at jamen, vi er simpelthen for mange menneskearter på kloden. Ikke? Ja, det tror jeg. Vi er for mange mennesker på kloden. Ja, ikke arter, men... Det tror jeg ikke, at vi er. Nej, men altså, det tror du ikke. Men det kunne godt være, at man skulle prøve at... Altså, jeg mener jo ikke, altså det er jo, det er der jo nogen, der mener, der er jo nogen magtfulde grupperinger, der faktisk arbejder på at begrænse menneskeantallet på en ikke særlig human måde. Det har vi jo nogle store økonomiske men der mener jeg jo så, at man med en kulturel omvendning kan gøre det på en mere human måde. Ja, det er faktisk på en meget nem måde, altså ved at slå dem ihjel. Give dem uddannelse, give fattige. Give dem uddannelse? Ja. Ja. Uddannelse til, så ordner de det selv. Hvor er jeg klokken? Det er måske spisetid. 14. Ah ja, 11, 3. 14 og 8. 11, 14,
14, altså jeg skal give dem, det kan være, er det klokken 14, jeg skal give dem. Ja. Nå, nu går Mark igen. Ja. Jo, men de skal have noget at spise jo, fordi de må ikke, de må kun være nede på det grønne i 2 timer, på grund af en sygdom. Okay. Men jeg skal lige, ja, nu kan jeg ikke lige huske, om de er to uden. Hvor har jeg min måned?